Hej Simone, så er det ved den 23. april, så det er din konfirmationsdag. Og du ligger højst sandsynligt stadig og sover lige nu. Men dagen er startet i Bangkok allerede. Og jeg er så ked af, at jeg ikke kan være der i dag. Det er virkelig, virkelig trist. Men du skal vide, at vi stadig har tænkt på dig. Faktisk alt den tid, vi har været her. Den her seddel her. Den har vi haft med lige siden Københavns Lufthavn. Det står nede i bunden af den. Og den ser rigtig herret ud. Den er næsten ikke eksisterende mere, men nu skal jeg vise dig hvorfor. Så er der kun 11 dage i din konfirmation, så det er jo lige om lidt. Og jeg håber, at alting er ved at falde på plads, og I har styr på det hele og sådan noget. Du må være mega spændt. Men jeg ved, at du er i Holland lige nu, så du er lidt langt hjemmefra. Og som jeg kan forstå på dig, så har du det rigtig godt, og det er en sød familie, du er hos. Jeg savner dig rigtig meget, og jeg glæder mig totalt meget til at bare give dig et kæmpe knus. Og som jeg kan forstå, så savner du også mig lidt. Tillykke Simone, eller som man vil sige polsk. Wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że dostaniesz fantastyczny dzień. Hej! I'm gonna pick up the pieces and build a Lego house. If things go wrong, we can knock it down. My three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you. And it's dark in a cold December, but I got you to keep me warm. If you're broken, I will mend you, and I keep you sheltered from the storm that's raging on. Now I'm out of touch, I'm out of love. I'll pick you up when you're getting down. And out of all these things I've done, I think I love you better now. I'm out of sight, I'm out of mind. I'll do it all for you in time. And out of all these things I've done, I think I love you better now. Now I'm gonna paint you by numbers.
things go right.